vi som sindssyge. Og sørger ikke også vores egen bil er der. BMW 46, den sorte blå, der kørte ud af den sidst. Nu skal du se, nu kommer de rundt i hjørnerne, og så ryger det bare op på deres dæk af. Det er. Og så kommer der ellers en bil fra en kilometer. Flere kilometer. 2 ud af 3 kilometer er her. Til Torup Motorfestival. Og så tror jeg, vi skal have plads til at sætte farten lidt op. Det er den sidste her. BMW, med hårdvår i, så er der P, så er der Mr. Green, Herr Lundsten, Jimmy, og så jeg har allerede over i hullet, og allerede nu, der vil jeg det hen med det